Nej, det her er de allerførste billeder af det, der udvikler sig til eksplosionsbranden i Kolding. TV2's regionalstation TV Syd ligger 1,5 kilometer fra brandstedet og er fremme før brandvæsenet. En ansat på NP Jonsens fyrværkerifabrik har for få minutter siden, onsdag kl. 14.02, ringet til alarmcentralen. Der er brand i en container med fyrværkeri. En medarbejder var ved at pakke containeren. Han tabte en kasse med fyrværkeri. Uvist af hvilken grund gik der ild i indholdet. Krudtet burde ikke kunne antændes bare ved stødet, men der kan have opstået en gnist fra et søm i kassen, der har antændt fyrværkeriet. Det er dog foreløbig gætværk fra politiets side. Fyrværkerifabrikken er ikke en egentlig fabrik, men et lager for importeret fyrværkeri. Blandt tilskuerne er her fabrikkens direktør, Lars Jonsen, til højre. Han og mange andre tilskuere er tæt på branden. Forhåbentlig sker der ikke mere. Nu har det jo ikke været de store. Der har været enkelte store, jeg ved ikke, kanonslag eller sådan noget, men ellers har det jo været det her, ligesom det er nu faktisk. Så har det kørt lige siden på 2-1. Manden tager grueligt fejl. Ingen, heller ikke politiet og brandvæsenet, har på nuværende tidspunkt fantasi eller viden til at forestille sig, hvad branden udvikler sig til. På fabrikkens område er der 2.000 tons fyrværkeri. Det meste er papir og træpinde, men det indeholder også 300 tons rent krudt. Containeren, der brænder, står ved siden af en række andre containere. De er også fyldt med fyrværkeri. Brandfolkene forsøger at nedkøle de andre containere, så de ikke også skal bryde i brand. Branden udvikler en kraftig røg. Klokken 14.25 begynder politiet at varsle beboerne på den nærliggende Sandbjergvej med en højttalervogn. Folk får besked om at holde sig indendøre på grund af røgen. Politi og brandvæsen regner ikke med, der er eksplosionsfare. Brandvæsenet forsøger stadig at køle containerne med vand, så de ikke bryder i brand. Men det skal vise sig, at de kæmper forgæves. Alvoren omkring fabrikken er dog ikke helt gået op for folk endnu. Men det gør den kl. 15.25. Jeg kan ikke se, at der sådan set skulle være noget i vejen for, at den er der, når ellers der er de sikkerhedsforanstaltninger, der skal være jo. Hvordan nu? Nu kom den eksplosionsfare, de snakkede om der. En container er eksploderet. Jeg ser, det ligger noget over brænder der på taget. Hold kæft. Hold da kæft. En 33-årig brandmand blev dræbt på stedet, og 6 brandfolk blev såret. Men har du ondt nogen steder? Nej. De forreste brandfolk trækker sig ud og må efterlade den døde kollega inde ved branden. Nu tager begivenhederne for alvor fart. Branden er i realiteten ude af kontrol. Brandvæsenet opgiver troen på, at de kan slukke ilden og trækker sig endnu længere tilbage. Samtidig begynder politiet at evakuere alle beboere inden for en radius af 500 meter fra fabrikken. Ja, hvordan ligger det med afstanden fra Sandbjergvej skift? Skal vi bare køre væk? Ja, det tror jeg da. Ja. Samme familie lås huset på Bakkeskolen. Vi frygter, at der kommer den sidste halv med et ordentligt skrald lige om lidt. Samle familien til Bakkeskolen. Vi når I samlet med op til på den anden ende af byen. Men der er ikke andet at gøre, end vi er nødt til at gøre det. Vi finder ud af noget. Nu! Samle lige sammen. Ja. Altså, personer i huset. Ja. Lås huset, og så må Bakkeskolen, der har vi opsamling over. Ja, det er godt. Folk samles på Bakkeskolen lige uden for det evakuerede område. Klokken 15.35 kommer en række mindre eksplosioner. Beboerne advares med sirener, og ledelsen beslutter at slå stor alarm. Evakueringsområdet udvides, så alle i en afstand af 1000 meter fra branden evakueres. Det første evakueringssted, Bakkeskolen, må også rømmes. De evakuerede mennesker samles i stedet på Ålykkeskolen, der ligger længere væk
og i sikkerhed. 750 huse er rømmet, 2.000 mennesker evakueret fra deres hjem. Det burde ligge ude på landet, et sted, hvor man så kan slukke det i ro og fred. Fordi det vil jo ske på et tidspunkt. Det er sket så mange andre steder i verden, så det burde man være lidt forberedt på. Brandvæsenet kan kun se på, mens fyrværkeriet brager og ilden og varmen breder sig. Frygten er, at hele fyrværkerifabrikken med 2.000 tons fyrværkeri eksploderer. Klokken nærmer sig 5:15 onsdag aften. Branden har nu varet i knap 4 timer. Alle tæt på fyrværkerifabrikken er evakueret. I yderområdet af evakueringszonen er folk stadig på vej væk. Du følger Peter, når han kommer op. Han kommer op ned fra Tidgaden der. Brandvæsenet har for længst opgivet at slukke ilden. De kan bare se på. Så klokken 17:45 sker det. Lageret eksploderer. En paddehattesky rejser sig. Få sekunder senere endnu en eksplosion. Trykbølgen er enorm. Længere væk fra ser det sådan ud, da de op mod 2.000 tons fyrværkeri eksploderer. Og igen trykbølgen. På Ålykkeskolen oplever de evakuerede beboere eksplosionerne sådan. Hvad? Ja, er den fyldt? Den kommer. Jamen, der er ild over det hele. Så om der er nogen til skadekommende, det ved vi ikke endnu, men de tankvogne, der står derinde af brandbiler, de er totalt smadret. Brandfolkene kæmper med slukningsarbejdet. Ja, vi tager... Vi kommer bare frem, Trykbølgerne var så voldsomme, at 50 huse blev smadret og bydelen sat i brand. Der ligger en stor jernbjælk derhen. Den har vi holdt i 2 stykker. Og hvad er det nu det her? Den er fløjet cirka 50 meter igennem luft. Og den har vi så skåret af med en stor vinkelsliver. Der kunne vi ikke komme forbi med brandbiler. Billederne her er taget af en fotograf, der selv er brandmand. Det er derfor, vi er så tæt på inde i det afspærrede område. Der ser, der ligger bomber på rundt. Løb på den. Så ind igennem havelåden der, og så bare slukke flammer og gløder. Hvis du føler, at du står i mere røg, end du gør her, så trækker I ud og får meget på. Så skal du nok. Vi gør det for højt. Branden fortsætter hele natten. Da indsatsen er på sit højeste, er der sat 340 mand ind til slukning og afspærring. Grænsen går her, der er spærret herfra ind. Det er for farligt at komme over. Og politiet er i gang med at tjekke de 750 huse og se, om der skulle være skade ladt tilbage. Inde omkring det, der er tilbage af fabrikken, viger ilden langsomt for brandmændenes indsats.
Torsdag morgen. Problemet for brandfolkene er, at der stadig er ild i flere containere med fyrværkeri. Der er stor fare for, at de kan eksplodere. Derfor kan de ikke komme tæt på og slukke de sidste rester af branden. Sådan ser området ud fra luften. Det ufattelige regnestykke fortæller, at 11 virksomheder er jævnet med jorden. 350 huse er skadet i større eller mindre omfang. 150 af dem er ubeboelige, og 50 er totalt ødelagt. Sandbjergvej. Alle huse, der vender ned mod fabrikken, de er brændt.